hold on. Jeg mener, jeg ramte dig. Du er død. Jeg kan godt tage, men fuck, mand, det var lige på dealer. Sød, mand. Sød, mand. Sød, mand. Undskyld. Det er ordentligt, mand. Det sad lige på penge, det er ikke noget, jeg har råbt det ikke højt. Sådan, man kommer. Sådan, man.
Kom. Fed mand. Ah, dumme!